Det her er Coco. Hun er en sort schæfer. Hun er et halvt år gammel, og hun er i 28-dages træning. Og det er hun selvfølgelig for det, at hun har nogle forskellige issues, det er klart, og noget, man gerne lige vil til livs, og så se at komme ind på den gode bane igen, back on track. Og ansynligt, når jeg siger til jer, at det er, at hun er en højtændt hund, så vil jeg sige, hold kæft, du er en idiot at høre på, den sidder lige så stille og roligt ved siden af dig. Ja, jeg har også haft hende i halvanden døgn, og jeg har trænet den her øvelse, at det er at sidde ved siden af mig, altså øvelse 1, og bare blive der. I kan se, jeg holder hende kort. Hun er ikke stram på nogen måde. Jeg kan se, jeg flytter foden og sætter den ned igen. Men hun kan altså ikke flytte sig rundt. Jeg sidder også med et ben her i hånden, som hun godt må få lige om lidt. Det handler om, det er, at hun er en overgearet hund, der ved, life lalle glad. Og det er meget naturligt for en valp, ung hund. Hun er jo lige ved at gå fra valp til ung hund nu, fordi hun er et halvt år. Ikke? Valp er man kun frem til 6 måneder, så er man ikke valp mere. Det er meget naturligt for dem, med mindre at vi viser dem noget andet. Fordi det ligger genetisk i dem, og det er fint nok. Men vi skal bare vise dem noget andet i stedet for. Den her lille bitte ting, som bare det at kæle, det er en svær øvelse for hende. Du ved, så skal hun bide mig i armen og alle de her ting. Jeg har også trænet en lille bitte smule med det, og jeg vil godt vise jer, hvordan jeg egentlig gør det. Når mor har skulle gøre det hjemme på gulvet og alle de her ting, så bider hun, og hun bider faktisk så hårdt, altså ikke hendes mor, men Coco, så at man får blå mærker af det. Og det er jo ikke, så er det jo ikke cool mere, hvad? Det her handler om rigtig, rigtig mange ting. Det handler rigtig, rigtig meget om energi, og det handler om jeres energi. Det handler om min energi, når man træner. Altså, det handler simpelthen om energi. Hvad er det, vi sender? Og hvad er det, vi ikke sender energi? Og det er rigtig vigtigt, når vi gør det her. Og ro på. Slap af. Tag det roligt. Men vær bestemt. Du skal ikke være sur. Det er ikke det, det handler om. Du skal bare være... Jeg kalder jeg lige på den. Kom. Sæt. Kom. Sæt. Sådan der. Så giver jeg hende det her, hun kan få lov at ligge og tykke i. Ikke? Sådan der. Det er fint nok. Hvis det er det, hun har lyst til. Men det her med at blive kælet, det er en svær øvelse. Nu har hun fået den der, men jeg har gjort det med godbider. Jeg har ikke gjort det med sådan en ben der, når det er, at jeg skulle kæle hende. Nu kan I se, nu sætter jeg mig bare ned ved siden af. Nu flytter jeg lige den her, kan se, sådan der. Flytter lige snoren, sådan så snoren egentlig også er der. Så egentlig hele tiden bare har, jamen du skal være der, skal. Sådan der. Når hun også den der i flaben, så kan hun selvfølgelig ikke bide mig. Og det er jo også fint. Altså bider, hun bider mig ikke for, og hun er ikke ressourceforsvar, det er ikke det, det handler om. Men det der med lejen, når det er, man rører. Alene det der med at kæle og skulle gøre det her, det skal hun jo synes er en fed ting. Og det skal alle hun jo synes er en fed ting. Det er, at nu er hun beskæftiget med noget andet, kan jeg se. Og det er jo også med til, at når vi gør det sådan her, på den her måde, at forebygge ressourceforsvar, så de ikke får det. For det her med at blive kælet her, jeg tager den ikke fra hende, selvfølgelig gør det ikke det. Det er jo hendes ben, det er da helt okay. Men hun skal bare vide, at det er okay at blive æret, også ned omkring mundvigen her, omkring det her. Så det er, at ja, du kan godt skætte, den er god, ikke? Ja, sådan der. Sådan, så det ikke er noget med, at hun skal forsvare den. Og det er heller ikke noget med, at, det er, at hvis hun ikke havde den i flaben, hun vil ikke tage den fra hende. Jeg gør det på et andet tidspunkt, hvor det er, at jeg så kæler med hende. Når hun ikke har sådan en der, så giver jeg hende egentlig bare en godbid for det, i så stille og roligt i stedet for, ikke? Og så skal hun bare ligge og hygge med, at det er okay, det her. Og så skal hun også... Hun er uhøflig over for andre hunde. Forstået på den måde, når hun er ude at løbe i skoven, og hun så er løs og er sammen med andre hunde, du ved, så er det op i nakken og det her. I har set det på nogle videoer, hvor jeg fortæller om det, specielt med valve. Hvordan er det, de skal lege sammen? Hvordan er det, vi skal bygge det op, så de ikke bider hinanden op i nakken? Det gør hun, og som jeg også forklarer på valvevideoerne, det er naturligt for dem, fordi de nedlægger byttet og ryster det, og så knækker de nakken på den der fugl, de nu engang har fanget. Ikke? Så det er naturligt. Men vi skal stoppe dem før det, sådan så de kan lege den gode leg, indbyrdes og sammen, uden at skulle være uhøflige, uden at skulle bide i nakken og alle de her ting. Og når jeg siger alle de her ting, så er det, du må gerne lege hitsofat, du må gerne være hund, du må gerne hygge, men du skal invitere en anden hund til leg, og så skal den anden hund sige ja eller nej, og siger den ja, så laver vi den hyggelige leg, altså som ikke går ud på at bide hinanden i op, når jeg har fanget dig. Det skal du ikke. Legen skal stoppe der. Og det er ikke naturligt for en hund, så derfor skal den lære det. Ligesom hun vil have den der. Det vil du godt, skat. Ah, sådan der. Så det her kæleri også, det er også rigtig vigtigt, at vi har det her. Og hun lærer det lige så stille og roligt. Altså, der er det, så skal du lige have. Du kan lige få her, skat. Værsgo. Over en dernede. Så kigger hun lige, hvad var det? Coco, det var her han. Kom, sæt.
Tak. Kan jeg se, der åbner hun munden, for hun troede, jeg havde noget i hånden. Ikke? Sådan, der trykker hun bare. Sådan lige så stille. Og jeg kan godt se, hun gør det faktisk for hurtigt. Hun skal lære at gøre det langsommere. Hun skal lære at gøre det med ro på. Men det har hun jo ikke lært endnu. Jeg har kun haft en halvanden døgn. Ikke? Men det var bare lige for at fortælle lidt om, hvem er Coco? Hvad er hun? Hvor skal vi hen? Og så tager vi den derfra. Så jeg træner lidt videre med hende, og så kan I følge hende herinde via Pigeakademiet også. Hvordan er, at jeg egentlig kommer frem til de forskellige ting. Og hvor langt vi egentlig kommer med hende. Også med det her med andre hunde. Hvordan skal det være? Hun skal ignorere dem til at starte med. Impulskontrol. Du skal, der er en anden hund, jeg skal springe frem til den. Nej, lad være med det, skat. Ikke? Jeg skal nok vise jer i det her. Så følg det. Så tager vi den derfra. Jeg giver hende den her. Jeg tager egentlig, skal I se her. Jeg tager egentlig faktisk snoren af hende. Og så siger jeg til hende, at hun lige kan hoppe herind. Ikke? Kom, skat. Så hopper hun derop. Så synes hun også, at det er cool at komme tilbage igen. Ikke? Så det er det. Så vil jeg lige tage en lille pause, og så vil jeg gå ud og træne igen. Så vi snakkes ved.